Goddag alle sammen, og velkommen til Lupinvej-podcasten. I denne uges video-thing-afsnit, der skal vi kigge på et helt nyt spil, der lige er udkommet. Det hedder Evil West. Det er produceret af, nu skal jeg lige se her, Flying Wild Hawk. Hvis man kender Flying Wild Hawk, så vil man huske dem fra spil som Shadow Warrior-serien. Jeg tror specifikt, det er Shadow Warrior 1 og 2, de har lavet. Jeg er ikke sikker på, at de lavede 3'eren, den nyeste. Jo, de lavede også 3'eren, den nyeste, og de lavede også Track to Yomi, hvor jeg synes, Track to Yomi havde en masse gode idéer og en virkelig fed sådan stil i sig. Det var måske bare lidt tyndt på gameplay. Shadow Warrior 3 var måske tyndt på historie, men det var så også meningen, men man havde rigtig godt gameplay. Evil West er groft sagt et Xbox 360-spil. PlayStation 3-æra spil. Og det er på den absolut bedste måde, man kan sige det på. Det er fra en periode, hvor at de her meget popcornsfjollede spil, som de, for eksempel noget af det første Gears of War, og en af mine favoritter, som jeg stadigvæk er så irriteret over, at jeg er solgt. Men det er 50 Cent Blood Under Sand. Og Evil West, det er sådan, det tager udgangspunkt i nogle af de gamle spil, og så putter nogle lidt nyere, lidt mere moderne måder at spille spil på. Der vil være tydelige ting, hvor I kan se, at det her det minder lidt om God of War 2018. Der er også lidt Devil May Cry stuff i, og så er der gunslinging action. Men basically spillet er sat i sådan en vampire, werewolf, Wild West Frontier, American Frontier. Og i spillet, der spiller du ham her. Han hedder Jesse Rentier, og han har en partner, som jeg ikke lige kan huske navnet på. Men basically, de er Demon Hunters, Vampire and Demon Hunters, som skal sikre The Frontier. Og jeg har prøvet at komme ind på et tidspunkt, hvor at der ikke er for meget spoiler, men basically, vi har lige dræbt en af de første sådan werewolf bosser. That's a new way to spend taxpayers' money. James Harrow. Edgar Gravner. Gravner. The people's hero. I heard the White House sends him golden toilet paper. Lungs he keeps the presidential ass clear of tick trouble. Det jeg elskede ved den her æra af skal man sige konsol shooters, det var at alle karaktererne, om det var en mand eller en dame, var sådan total oversized på alle måder. Om det så også bare var NPC'er og små civile, så alting var bare sådan bestemt type look. Og havde den der klassiske Unreal Engine 3 grafik. Og Flying Wild Hawk har taget den videre med Unreal Engine 4. Og der er meget Unreal Engine 4 i det her spil, og jeg elsker det. Tell him whatever you want. Fine. Skip the presentation. But you ain't getting away from a final drink with me afterwards. Det er et spil, som basically ikke har lov til at være så godt, som det er. Fordi det er virkelig, virkelig, det er god underholdning. Sådan, ja, det er måske ikke lige det grafisk vildeste spil, sådan, der har udkommet i år, men det føles bare så godt. Så der vil være, der er både lidt en quick strafe, og der er en double dodging, der er uppercut, der, og man kan selvfølgelig også bare skyde herinde, fordi det er skønt. Jeg har også min riffle. Der er ikke nogen, der er ikke noget ammunition i spillet, så du går bare all in. Og det jeg elsker bare at spiludviklerne, de ved at de tager det seriøst nok til at vide, at det også er dejligt fjollet, og det er skønt. Og en ting jeg lige vil vise, som jeg synes har været virkelig sådan en af de der sådan wow, det havde jeg ikke forventet for et double A budget spil. Men det er når man kommer hen til dem her. Det er basically ligesom i BioShock, hvor der var de her tapes, hvor der var en der snakkede. Og der er mange andre spil som også har dem, men hvor der ikke er noget voice acting. I det her spil. Veil of Secrets. Er der voice acting? Der var måske lidt mindre der, men lad os prøve den her. Okay.
Så nu er der bare ikke voice acting. Hele spillet indtil videre, der har der været voice acting. From my first year cadet training. Der var der voice acting. Det andet, det var måske bare din bunch. Well, the very next year, I grew like a weed. Had to buy all new pants. De gør rigtig meget godt i starten af det her spil. Mr. Rent here, you remember me? No. Til at lave en god sådan setting. Man føler virkelig, at den her verden er blevet veludbygget. Det er helt vildt, hvor meget de når at gøre på forholdsvis kort tid. Som man også kunne se, så var der nogle bugs, man samlede op. Som jeg ikke helt har fundet ud af, hvad man kan bruge til nu, men jeg tænker, det må være noget opgradering af våben osv. Jeg spiller det på normal difficulty. Det har indtil videre været... jeg ved ikke, om jeg kan kalde det svært, men det har været behageligt udfordrende. Og så skal vi lige ind og kigge på perks, fordi der er selvfølgelig også perks i spillet. Og lige nu har jeg kun den her ene unlocket, men der er alt muligt sjovt, du kan komme til at unlock i spillet. Igen, det føles totalt old school på alle mulige måder, men I kinda like it. Og så... Ja, jeg var dum at gik igen og købte selvfølgelig guldkostymet til Jesse. Der er bare god lore guides, det er bare en god menu. Alting er bare sådan, alting fungerer bare rigtig godt i spillet. God tekst. There's still a rebellious part of himself, if that... Det eneste, det her spil, det mangler, det er en combo, eller det er en taunt button. Som hvis man kan huske 50 Cent spillene, så 50 Cent Blood on the Sand, så var der en fantastisk taunt button, der basically gjorde, at dine komboer blev vildere, jo mere du sad og råbte af karakterer. Heavy as hell. Jeg synes bare, det er skønt. Det er sådan, de får virkelig, de har bare... jeg er vild med det her spil. Det er virkelig fjollet, men det gør bare meget good shit. Men lad os da lige... Officially, they called it a cholera epidemic, but truth was, they were dealing with a terrible outbreak of amateur necromancy. Amateur necromancy. Og selvfølgelig så Abraham Lincoln. Der er vist også en Abraham Lincoln-film, der har noget med vampyrer at gøre. Jeg kan ikke lige huske den, men lad os komme videre og se, om vi får lidt gameplay. Gravener's with you. He sends his regards. He's afraid you'll try and talk him out of retirement again. I don't believe either of us want that. You know, he did risk his life to get this for you. That's Harrow's trinket. I'm sure you'll both be rewarded accordingly. Edgar isn't some civilian looking for a medal. This is all he knows. Your institute saw to that. My institute? This isn't about Agent Gravener, Jesse. We are Jesse. On the cusp of great progress. Great change. Today's presentation is of critical importance to the family. After which... Edgar is family. After which, I expect you to step up to your duties here at the manor. With all due respect, Director, I am a field agent, not a paper pusher. You're a rentier! Rentier? Why must you always make me spoon-feed these things to you, Jesse? There are bigger things at work here than running around in caves slaying beasts. I do believe someday soon you will see it my way. And if you don't, it's my responsibility to force that change. Now, leave me be. I must prepare for the presentation. And send someone in here to clean up this mess. Mr. Rainier, Agent Feathers is waiting for you in the lobby. Okay. Spillet har også controller support, selvfølgelig, fordi det er ude på Xbox og PlayStation 5. Jeg ved ikke, om det også er en 4, faktisk. Det kunne jeg godt forestille mig, det var. Men jeg har hørt lidt dårlige ting omkring konsolversionen. Det er, at der er en 4K-udgave, hvor den er låst til 30 frames. Og så er der en 1080-udgave i konsolversionerne, som er så 60. Men jeg har også set folk, der kan spille det på en Steam Deck, så jeg vil nok bare sige, gå efter PC-versionen.
You're just in time. The presentation should be starting soon. Personligt så følte jeg, at jeg havde det bedre med med keyboard og mus end controller. Jeg synes, det var noget layoutet gav ikke helt mening for mig. Nu kan vi bruge lidt bugs. Free bullet. Lad os se, hvad er den her. Mid-air shot. An enemy can be shot right after. Den. Okay, det var så det var så dem, jeg lige brugte. Vampire Highborn. Der er alle de her karakterer, jeg har mødt indtil, og de har bare været gode. Attend the presentation. Yes, presentation. Jeg ved, hvor den presentation er henne. Nå, der. Seen Gravener by the stables. He ain't coming in. Yeah. Gravener's finally retired. Father in all his directorial glory. The artist who painted the portrait. For mig, jeg synes, voice acting kolder rimelig godt i det her spil. Især også for et double A. Double A produceret spil, der har det været rimelig fucking sweet. Gentlemen, if you'll take your seats. Det er meget no-nonsense spil, og det er nok meget godt. Yeah, I'm Assistant Secretary of War, James Harrell. President Cleveland wants you to know how appreciative we are of the vital service the Urentia Institute performs, defending our great country from monsters of all shapes and sizes. He also wanted me to make sure you're not blowing all our money on Mexican Monty. But that's another conversation. as I say, keep up the good work. God bless you all, and God bless America. Thank you all for gathering here tonight. It's rare we gather in such numbers, but I believe great progress calls for momentous celebrations. Our efforts in the fight against the Sanguisuja's spread have too often been baffled by the creature's most insidious weapon. Their so-called glamours. These impenetrable illusions have allowed countless fiends to slip through our grasp for too long. That ends now. Agent Rentier, we've upgraded the standard field agent's gauntlet with something our science bods have affectionately named the Zapper. Not exactly an elegant name, but it does the trick. When triggered, the Zapper sends out an electrical impulse. It shatters any nearby Sanguizu's glamours forthwith, eliminating what is not and leaving only what is. Once finished, these new gauntlets will be distributed to cells nationwide post-haste, allowing us to sweep our respective territories for glamoured nooks and crannies. This is the beginning of a new age, gentlemen. Armed with this gauntlet, there is no way our enemy can surprise us. Device created within the vampiric illusions. Press Q for block. Okay. Så kan man lidt sådan dreje rundt her. Kan I huske et spil, der hed Dark Watch? Der var sådan et first person shooter cowboy vampyr gotisk spil. Det var ret fedt. Hvad skete der med den serie? Forsvandt den bare? You can also electrocute. You can also electrocute Amos. Okay,
Timer? Okay, den har en timer. Yes. Jeg har aldrig været god til at logge i spil. Det er nok derfor, jeg er så lidt til Dark Souls-spillene. Jesus Christ. I'll beg him in that one piece. Joy? Kick-tingen er, når der kommer de der unblockables, som man nok kender til den type spil, der er. Der er unblockables. Den der, for eksempel. Finishing moves, som giver dig lidt health tilbage. Nå, det er måske bare den. Jeg har ikke fået nogen endnu. Så videre hen. Der er noget med de her farver og lighting. Det er en, der bare er så Unreal Engine. Der over lyd og... Maybe I can string a rope somewhere. Ny fjende. Nok en eller anden, der springer af det. Nå, en, der kaster. Se, at man fjenden kan lave sådan en... Der kommer sådan en lille cirkel engang imellem, og det er basically, de er i gang med at lave de er basically i gang med at lave et special move, som kan give ekstremt meget skade på dig. Men hvis du når at skyde den, inden de laver deres... så giver du den meget skade. Så igen, meget, meget straightforward alt sammen. Men det er en fucker. Okay. Det var specifikt dem her, de der flyvende ting, der gjorde, jeg var sådan, jeg er ikke god nok til at få en controller, hvis jeg ikke til at være så præcis. Der er en masse sådan aim-funktioner, eller hvad hedder det, aim assist-stof, som jeg har bare slukket her til musikkeyboarden igen. Wing it! Anchor! Do you hear me? Couldn't got far. Masser af cutscenes. Yes, thank Christ! Where's my father? Still kicking ass, last time I saw him. Old fool thinks he's still in the field. Listen, he wants us to destroy the archives before these assholes get their hands on it. You get to it, and I'll find Harold's pampered ass. Meet me out front. Pampered ass, meet me out front. Blow up my own house. Hold on, pal. You're gonna be fine. You okay, Agent? Just hold on.
her, nu, ja, nu kommer der en meget God of War ting, som man ser her, den her animation. Jeg kan godt lide, at de ikke har kaldt dem dollars, det er bare bucks. Det er sgu mere cool. What a massacre. I'm gonna fucking eat this and tear them a new asshole. Yeah, asshole tearing. Jeg ikke helt har fundet til at virke ordentligt. Det er basically det der, som jeg prøver at lave her. Men basically, du kan få dem til at flyve ind i sådan en environment tricks og så videre. Jeg har bare ikke rigtig fået det til at virke ordentligt. Og jeg er sikkert et eller andet, jeg gør forkert hver gang. Men det ser sjovt ud, når man gør det. Så springer de bare i luften. Shut your ugly traps. Alt det er basically Ghostbusters. Joseph Warren and great grandfather Dick. To find the Tick headquarters, he let the Brits take him captive. Would love to have seen the surprise on their. Jeg elsker de her spil, hvor der er sådan nogle what if scenarier, hvor det både sådan det tager udgangspunkt i en virkelig verden, men den verden er bare blevet så warped for at passe med, at der lige pludselig er vampyrer og dæmoner og andet. det er skønt. I can smell the gas. Alting er bare for meget af det her spil. Jeg tror lige før jeg vil skifte tilbage til det andet kostyme. Det ser da pænt ud. Nu skal jeg finde min far. Nå, der var boks gemt bag den der væg. Og det her, det ligner et boss sted, ikke? Er det ikke det, vi siger? Det er i hvert fald introduktion til en ny karakter.
Fordi det er bare det her. Så i starten af spillet, så har den det med at sige, der for eksempel den her vil den gerne have, du tager til at starte med, og de andre her vil den gerne have, du også lige tager. Så du er sikker på, at du har de core mechanics og systemer til at starte med. Okay. Der er også sådan en lille self-heal-ting, vi ser pludselig nede i bunden, ned til venstre, som du så lige kan hurtigt heal dig selv, som bliver automatisk opladet jo hurtigere, eller jo flere monster du dræber. Se, hvordan det er, at man lavede den der. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at lave den ordentligt. Jeg laver hele tiden fejl i den. Hvor er den henne? Hvor er dem her? Det var den, der hedder Cannonball. Så du laver bare den der, og så skal den lave sådan en lille... Bare fordi det er, at man skal bare være lidt tættere på. Havde sådan en combo meter, fordi når det er så tydeligt, der er sådan en ting, hvor det er sådan, det er meget følelse som sådan Devil May Cry, God of War spil, der kunne det bare være sjovt. Det er sådan, det er fuldstændig ligegyldigt, det gør jo ikke rigtig noget for, at du får en S-ranking. Det er bare sjovt. Det er en god måde at indikere til spilleren, at du har gjort noget korrekt. Nu, lad os prøve at komme lidt videre her. Get him out of here. I got this. Don't be cross with me, Father.
I couldn't leave you at the mercy of these savages. Could you not do that, you fleshy toad? You nearly hit him. Igen, det er et spil, hvor det her det vidderlige, sådan, lad os sige, 30 minutter inden i selve spillet. Måske 40 minutter. Og det her, det er allerede i gang med at ske. Det er skide godt. Stop must happen. Just don't. Jess, we won't make it to Calico like this. Move, Gravener. I order you not to let me die like that. I almost had her. If it weren't for that old wound. Oh, Jesus Christ, don't get old, son. Yeah, never get married. Now stop blabbing, you're gonna be fine. I know what I'm doing. This is the key, Jesse. Don't let it out of your sight. It's all we've got. It's in your hands now. We need to stop! Stop? We need to get the fuck out of here! We need to find a defensive position to hold us over till morning. Yeah. Then we head to Calico. Jeg kunne godt se mig selv spille det her 2078 stykker. My wife can blow this defensive position over with a wet fart. We need the higher ground. And that's where the sun will hit first. I'll get the horses, and we'll stand our ground up there. Ooh, a boomstick. Altid godt med en boomstick. Ja, den starter bare i den. Super, du skal bare gøre det her lige nu. Åh, det er godt. Det er godt. At den her type spillet får lov til at leve, fordi der bliver ikke lavet spil som det her længere. Det gør der simpelthen ikke. Også bare det, altså
Ja, det ser måske lidt straightforward ud og så videre, men det holder bare. Det gør det skal. How many of these guys are there? Hurry the fuck up! Og alle de her små og rene. Eller bare få dem til at løbe ind i en eksplosion. You dad. Ja. Jeg tror det er nok at vise. Jeg tror I har fundet ud af hvad det her spil det er. Det er et dejligt fjollet spil, som føles som om at det vitterligt kommer fra en helt anden tid. Og det er på den bedst det er på den bedst tænkelige måde. Så ja, det er ude nu på konsollerne og på Steam. Som jeg lige så det, så var det 50 euro, noget af den stil. For mig der er det fucking alle pengene værd. Det er popcorns underholdning, mindless fun, og udviklerne ved det. Så ja, indtil næste gang, så har I set den video thing afsnit fra Lupinvej podcasten. Mit navn, det var Nicolaj von Jensen, og vi ses til en anden gang. Hej!